I næste afsnit af Campingmagasinet, der er vi taget på ferie for alle, Skandinaviens største camping- og rejsemesse. Og vi skal ud og se på en hel masse campingudstyr og nye mærker, der er kommet til landet. I programmet, der skal vi også ud og teste en god campingtrækker. Vi skal se lidt på telte, og så skal vi også se på autocamper. Og så skal vi selvfølgelig også høre om den her campingvogn, der har to indgange. Glæd dig til Campingmagasinet her på DK4.